Ja, hej, det er en opgave til modul 3, en mundtlig opgave til opdrift og gasfysik. Og i opgave nummer 1, øverst til højre, skal du markere, at rumfanget skal holdes konstant, og opvarme beholderen og forklare, hvad der sker med tryk. Det vil sige, at jeg trykker volumen konstant. Jeg pumper lige noget luft i, og så opvarmer jeg op. Så skal vi sige, at når temperaturen stiger, så stiger vores tryk også. Og det er svar på det første spørgsmål. Min opgave nummer 2 hedder hold temperaturen konstant og gør rumfanget mindre og beskriv, hvad der sker med trykket. Vi gør temperaturen konstant. Vi pumper lige lidt luft. Noget luftmolekyler. Og skal gøre rumfanget mindre. Vi kan sige, at når skubber og gør rumfanget mindre, der stiger trykket. Ja, vi kan se det her. Hvis jeg rykker, så stiger trykket. Min opgave nummer 3, hold trykket konstant og gør temperaturen mindre og beskriv, hvad der sker med rumfanget. Ja, vi holder vores rumfanget, det vil sige, altså her volumen konstant. Vi pumper noget partikler ind i beholderen. Og så afkøler vi, og så lad os se, hvad der sker. Nummer 3. Hold trykket konstant og gør temperaturen mindre og beskriv, hvad der sker med rumfanget. Vores tryk er konstant, og jeg pumper lige nogle partikler ind, og så kan vi se, at automatisk, når jeg afkøler, temperaturen, bliver trykket mindre, og rumfanget, som vi kan se, den bliver også mindre. Og det er effekten, når vi holder vores tryk konstant, og så afkøler vi vores rumfang, så bliver den mindre. Min sidste opgave, nummer 4, går på at holde rumfanget konstant og pumpe flere partikler ind i beholderen og beskrive, hvad der sker med trykket. Her kan vi sige, at jeg pumper partikler ind, volumen er konstant, jeg bliver ved. Trykket stiger, temperaturen den er cirka sammen, og så springer rumfanget. Altså, det der sker, at der kommer trykket er blevet for højt, derfor er boksen eller den der firkant sprunget, og så lige så snart de partikler får lov til at løbe ud, så falder temperaturen, og trykket falder også. Og der sker, at konklusionen er, at jo varmere bliver det, jo højere bliver tryk, fordi så kan partiklerne bevæge sig hurtigere ind. Ja, og det var bare det.